Hej alle sammen, velkommen til. I dag er jeg på vejen. Jeg er faktisk på vej ud af døren. Jeg har min taske der. Og det er simpelthen fordi, at... Hun skal forlade dig nu. Jeg skal til et messe her de næste to dage, torsdag og fredag her, hvor at, jeg skal sidde. Og i dag er det onsdag, så jeg skal hjem til min familie, fordi det er Jylland. Så jeg tager til Jylland over og hører min familie her i aften. Lige hurtigt forbi Odense, aflevere nogle ting, og så skal jeg over til sådan noget, der hedder Farmland. Det er en gang om året, men det er kun for erhvervsmennesker, mener jeg, det er. Så man kan komme ind og kigge på de forskellige ting, hvis man gerne vil have på sin webshop, eller i sin butik og sådan noget. Og så fordi jeg har jo en webshop, www.vunkamu.dk, lille reklame på mig selv der, så tænker jeg, at det vil være meget fedt at tage med. Hvor jeg ligesom kigger og finder ud af, hvad jeg godt kunne tænke mig med webshop, hvad jeg sådan kan se, der sker her i det... næste stykke tid inden for bolig og mode og sådan noget, så altså inden for boligverden. Så det er meget spændende. Jeg har set nogle små teaser på Instagram med sådan lidt forskelligt. Det havde jeg glædet mig helt vildt meget. Men ja, jeg tænker, at jeg vil have jer med, så let's go. Okay, jeg er kommet frem. Jeg er hos min moster lige nu. Et eller andet sted i Jylland. Klokken den er 3 om natten. Jeg har 4 kusiner. Fedt og kusiner, der sover sådan i hverdagsrum. Jeg ligger i gangen. Jeg må stille lidt mine nødderne også. Så er der bare lidt stille. Men ja, jeg er kommet til Jylland. Og i morgen skal jeg der. Skal til Formland. Og jeg glæder mig sindssygt meget. Det er så hyggeligt. Regnen sidder lige sådan der. Paller ned på vinduet. Og så det er meget, meget hyggeligt. Det er meget hjemligt egentlig. Men ja, nu vil jeg prøve at se om jeg får noget sol. Fordi om... cirka 5 timer skal jeg op igen. Sådan der, nu er det, hvor jeg skal op til Formland i Herning, tror jeg. Jeg ser bare lidt låst efter mig her. Klokken den er 11:30, tror jeg. Så er en time kørt op. Jeg tænker, jeg vil ikke være der for sin morgenstund af. Det kommer jeg til at være i morgen. Jeg kommer til at være derinde i hvert fald indtil klokken 18, hvor de lukker. Så jeg tænker, jeg nok har god tid. Jeg har aldrig været til det før, så det er også hvad det tager mig med overraskelse. Og så viser det, at jeg slet ikke har nok tid. Men i morgen, der kan jeg jo så være der til klokken 4 eller sådan noget, før jeg skal afsted, for jeg skal mødes med min bror i morgen og min far til noget hygge, bare os. Det har vi ikke rigtig gjort i mange, mange, mange år. Men nu skal vi til Formland. En ting, som jeg savner rigtig, rigtig meget, og jeg ved godt, det er også i deres her på Sjælland, men prøv lige at se den natur, altså. Jylland, hvad gør I ved mig? Det er simpelthen så hyggeligt. De her små stier mellem Horsens og Herning. Altså, det er så lækkert at køre herude. Så flot. Der er stadig ikke noget vej at køre endnu. Men sådan at gå med den her udsigt her, skal det nok gå. Så er jeg fremme ved Jyske Bank-boksen. Sådan har jeg fundet det, og jeg kom ind. Det her, det er food. Og så har vi Bloom herovre. Så jeg tænkte, at vi startede med food. Når det første, jeg lige mødte, da jeg kom ind, det var det her. Sugar Pilot, som der også man kan se på Instagram. Det er lige startet sådan en håndlavet slikkepinde. Så man kan for eksempel, hvis man nu skal have bryllup eller arrangementer eller sådan noget, så kan man få dem til at trykke og lave alle mulige fede ting. Og også... det kunne være vildt sjovt at se, hvordan man laver sådan en slikkepinde også. Men så laver de simpelthen forskellige ting og sådan noget slikkepinde. Spændende. Jeg har fået deres brochure, og det skal jeg helt klart tjekke ud. Jeg skal falde over en ting, som jeg godt kunne tænke mig på et tidspunkt på shoppen. Det her Vision & Delicatesser, det er noget, som jeg synes, det smager vildt godt. Og noget sted, vi bruger meget i vores eget køkken. Så det kunne være, at jeg skulle have det på shoppen også. Hvad synes I? Okay, nu har jeg lige prøvet det her fra Legume. Og den der aioli, der de har, den smager så godt. Og så deres ketchup, den er også helt vild med. Det skal jeg lige skifte ud derhjemme, tror jeg. Okay, jeg var et andet sted lige før. Den Bornholmer-blanding, vi bruger tit på hos bøffer, det er faktisk den her fra Buchs Delicatesser, Bornholmer-blanding. Det var lidt akavet, men ja, de har selv nogle forskellige ting. Ret lækker, så det vil jeg også lige undersøge. Jeg lige fundet det her, og no, hedder det no crap? No crap, ja. Gourmet? Ja, det er, der er ikke noget crap i overhovedet. Det er ren overvarer. Det er ren overvarer. Så no crap gourmet, det er simpelthen popcorn med forskellige smag, og det ser så spændende ud. Og det smager virkelig godt, faktisk. Jeg har lige prøvet at smage et par stykker af dem. Ikke alle sammen, fordi at, jeg kommer til at bruge rigtig mange ting herinde. Men det her no crap gourmet,
det er sgu spændende. Det vil jeg tjekke lidt mere ud. Og jeg kom ind i Bloom-afdelingen. Og det er sådan, jeg tror, det er sådan sæson-tingene, eller... Okay, det er måske mere sådan en blomster. Det giver god mening, Bloom og sådan noget. Men det er meget, meget flot herinde. Prøv lige at se her. Jeg er i himlen. Det er så flot, altså. Sikke farver. Jeg er helt vild med den der. Og det er bare sådan nogle, der holder virkelig godt. Ej. Den hedder Mots Morgen her. De har en Instagram, der kan man gå ind og kigge. Ej, hvor er det flot. Totalt Insta-venlig. Så kan vi til New York. Okay, jeg har lige fundet noget andet rigtig fedt. Jeg har lige fundet det her. Jeg har ikke set det før. Lexon Cephalation. Og der er sådan nogle rigtig, rigtig søde højtaler. Du kan se, de er vandtætte. Og det kan også bruges i badekar og i pools og så videre. Så jeg er spændt på, hvor gode det egentlig er, for jeg har ikke nogen lyd her på. Til gengæld så har de herovre, der har de sådan nogle andre nogle. De har det forskelligt her nemlig. Der har de sådan nogle, og den kan faktisk også lade samtidig med. Og her så har de også sådan en nattelampe, eller sådan en lampe. Så sød. Og de har også de her. De er så ikke vant til det, men det er der også forskellige farver. Jeg er helt vild med den der. Og den der, den er også flot. Og den der er rigtig god. Og den der, Og de har også flere ting her. En alarm. En on-off-alarm. Og det er noget, det snakker vi ikke om. Ej, det er bare sådan en... det er sådan en... Ligesom med almindelig stik, så er det bare til USB. Og sådan, den synes jeg er virkelig fed, den her. Det er sådan en, hvor du putter din telefon i, så oplader den samtidig med, så bliver den destilliseret. Der er sådan noget, kommer sådan noget lys, der er destilliseret mod bakterien, du har på din telefon. Og så har man den sådan stående. Den kan få forskellige farver. Og så sådan en lampe, som du også kan have med ud, og den kan du faktisk også oplade med, så man kan have den med ud på teltur og sådan noget. Hey, det har så mange fede ting. Jeg vidste slet ikke, at der var det her mærke her. Okay, jeg lige fundet det fedeste, jeg helt vil gerne have på min webshop. Jeg har lige efter nogle mega seje dyne og fodbetræk til sådan unge og sådan noget. Og jeg har fundet dem her. Det er sgu da fedt. Eller enhjørning. Og så er der også nogle andre her. Sådan forskellige. Så du kan både være superhelte og ind i en haj. Brandmand og sådan noget. Så det her, det overvejer jeg til en webshop. Det kunne være vildt fedt at have det. Og jeg startede her i morges. Og så gik jeg først op til mad. Men så kiggede jeg hele vejen rundt her. Og hvad? Og nu er jeg her. Ingeniør. Jeg har også her Godanska. Danske, som der også er et vildt fedt mærke. Jeg har følt på Instagram i et stykke tid nu, og jeg synes, hun laver så flotte ting. Nu har jeg været prøvet at røre lidt med sådan noget, og de er så lette og så fede, altså. Så lækkert. Okay, jeg har lige, lige fået en Sage. I ved, at den kaffemaskine, vi bruger helt vildt meget derhjemme, eller Philip Hjort, den ligger. Det er den her. De har den stadigvæk. De har så fået en ny, men de har fået den i den her sorte her. Det her er det nyeste. Med touch og de her ting. Og den er så sindssygt flot, altså. Og så har de også en lidt større en. Men de har fået det her helt nye sorte mat. Med look. Det er noget, jeg kommer til at få med webshop, men jeg synes bare, at det er vildt fedt. Jeg elsker jo sådan noget her. Og Sage, de laver faktisk rigtig mange ting. Jeg kan godt lide den der lidt old style i det. Åh, nice. Det kan jeg godt lide. Hvad er det her? En sous vide. Ja. Hvad gør den? Jamen, vi er faktisk i gang allerede her, hvor vi har taget en kalve-kuvette. Og ideen er egentlig her, at vi sætter den på 57 grader over x antal timer. Og det gør, at vi ved, at hele vejen igennem stegen, uanset hvor tyk den er, den ene er tynd, så har den fået 57 grader. Når vi så er færdige, den her den giver vi cirka 5 timer. Ja. Så går vi ind og begynder at lege med muskelvævet i selve kødet, og det gør, at det bliver hammermør. Men så får du ikke den der skorpe på kødet? Det gør man bagefter. Fordi når du så har tilberedt den der, så smider du den lynhurtigt på en kogeplade eller en støbejernsplade, der er super varm, lige for at give den stegeskorpe. Fordi hvis du kun giver den 2-3 minutter på hver side, så når du ikke at ændre på varmen ind i kødet. Og så kan man bare lade den stå derhjemme. Som han siger, han gør nogle gange det, fordi de skal måske være en par timer, så smider han den ned i, og så har han et par arbejde, så når han kommer hjem, så kan han bare lige stege den, og så er den faktisk færdig og rigtig god ind i. Så det er meget fedt. Men det skriver også, at du har sådan en der, eller sådan en her, til vakuum-tingene. Okay, jeg troede faktisk, at Stage, de havde lavet kaffe og sådan noget, men de har jo lavet så mange ting.
Okay, jeg har fundet ud af, hvad det er, den der monstrum der. Det er åbenbart sådan en vakuum-ting. Nu kan vi se, der skumfiduserne er kommet i. Hvad siger du der? Skumfiduserne, de udvider sig, og det er fordi, at vi fjerner al ilden fra katten af. Mm. Og det vil også, hvis det havde været jordbær, ville de ikke blive større, men vi vil trække i fiberne på jordbærne. Og det gør, når vi så blender efterfølgende, så får vi en meget finere blend, og vi får en meget blødere smoothie ud af det. Men det her, det gør også, at vi ikke tilføjer luftpartikler til vores produkt, og derved bibevarer vi alle vitaminer og antioxidanter. Ej, okay, det er ret vildt. Og så siger, hvis man gør det der, så holder ens juice, var det 5 dage i stedet? Op til 7 dage i stedet for 24 timer. Ja, og her kan vi så se, hvor meget luft vi egentlig har trukket ud, som vi fjerner det bag. Okay, det her det er Sage blender, der han står på. Hold da op. Og den går ikke i stykker. Der sker ingenting. Det er det samme som der sidder i et flyvindue. Nå, jeg lige får vide, at de her house doctor, de har ikke noget på formland, men de er bare sådan cirka kvarter væk fra formland, så jeg tænkte, jeg lige vil prøve at kigge. Jeg har lige været indenfor, og de er så gæstfri. Virkelig bare gæstfri. Men jeg vil lige vise jer lidt de steder her. Simpelthen så mange flotte ting. Vi har endda også mulighed for, at man kan få noget at spise herinde, når man kommer på besøg. Det er så flot. Og her er der så sådan en dining-ting. Jeg har sådan et monograf-rum herinde, hvor at lige her i dag, der sidder Heidi hernede. Så der hedder Hej Heidi på nettet, hvor du så kan få lavet alt muligt, hvad man kalder det? Kalligrafi. Kalligrafi, ja. Hun er lige i gang med at lave bunke på kalligrafi. Med en spidspensel. Med en spidspensel, ja. Hvor vild er du med krummelure? Krummelure? Ja, sådan... Nå, sådan noget der. Jo, jeg er vild med det. Jeg elsker sådan noget krummelure. Sødt navn for det. Så hvis der er nogen, der er i tvivl, så er krummelure, det er sådan noget... Det er sådan noget. Det er krummelure. Ja, sådan bladkrummelure, eller... Ej, hvor sødt. Så får du lidt... Krummelure. Lidt krummelure, ja. Jeg ved, at alle har brug for noget krummelure om dagen. Jeg lige kom ud i bilen. Det er så fedt derinde. Så mange flotte ting. Så mange ting, jeg godt selv kunne tænke mig til webshoppen. Men det kræver lige, at jeg har råd til det. Så folk derude, hvis I har noget godt lige ind på min webshop, så gå ind og køb det. Jeg kan godt bruge pengene til, at jeg kan købe flere ting, så jeg kan få flere ind på webshoppen. Honest talk. Klokken den er 4:30, tror jeg. Så jeg har været derinde i 5-6 timer eller sådan noget. Så nu skal jeg bare finde min fætter i en by et eller andet sted. 20 minutter herfra, 20 minutter herfra. Og så skal jeg finde noget drik. Nå, hvad hedder det nu? Jeg har lige hentet mig også. Altså, han arbejder derovre designer handelshuset i... Hvor er jeg henne egentlig? Hvidebæk. Et eller andet sted i Jylland. Så vi skal finde noget mad lige nu. Så. Der er det Burger Shack. Det er Burger Shack. I love it. Jeg har været Burger Shack en par gange efterhånden, og det smager så godt. Jeg er så ked af, at de ikke har slækkelse. Men The Burger Shack, jeg fandt ud af, at vi vil have. De er også vegetar-ting. Lækkert, lækkert, lækkert. Totalt Instagram-venlige derinde også. Prøv lige at se, hvor greasy det er, mand. Så lækkert. Og så dem her. Og så har jeg fået at vide, at Burger Shacks egen dip, den er så god. Det lugter sådan lidt Drik Mosk. Det er ikke, om der har været, som om der er noget træ, der har ligget og sådan noget. Rådnet eller sådan noget. Det er meget træ herinde, som jeg nok kan se. Men det var ikke helt vildt med, det her Herning er. Men burgeren, det ligner det, som jeg også fik kaldt i Kolding. Kolding var jeg rigtig glad for. Det er også en, der hedder Master ham. Shout out til ham. Hvis jeg er omkring Kolding, deres Burger Shack, prøv den er så god. Og det var generelt, prøv Burger Shack, det er simpelthen så lækkert. Så, og de har også vegetar. Det er den der. Der er nogen det der, hvor de siger, du får en 10'er, hvis du holder op, hvis du kan kigge igen. Og så kan man ikke kigge. Nå. No. Er det? Det gjorde min klasselærer altid. Sådan, du får 10 kroner, hvis du, eller får 20, hvis du hikker igen. Og så står man bare. Og man kan hikke. Nå, jeg har lige haft sådan, hvor jeg hikkede helt vildt meget. Og vi sidder lige og snakker omkring det der med hikning.
Det, som der altid virker for mig, og Philip han har stået, hvor jeg hedder højt, og han har stået virkelig sådan, at det virker ikke, og du skal ikke gøre sådan der, og det har ikke nogen logisk mening, og du ikke brokker, som han nu kan gøre. Men det, man så skal gøre, det er, at man tager et glas. Normalt så har jeg et glas, og så står jeg sådan her og gør det. Men det er essentielt i det. Tag et glas og sugerør. Det skal en metalsugerør, fordi det skal forbygge for jorden. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Men jeg kunne godt tænke mig det, fordi det er godt for miljøet og sådan noget. Men det, du skal gøre, det er, at du holder for ørerne og for næsen, og så drikker du. Og så skal du bevæge med at holde den, indtil du har syntet et par gange det, du har drukket. Og så når du er færdig med det, så hikker du ikke mere. Jeg har ikke hikket, siden jeg gjorde det. Jeg havde også lige hentet mere at drikke, fordi jeg havde ikke så meget i koppen. Så skal du holde for, og så bare drikke. Du, så hikker væk. Så var det en lille life hack. Nå, jeg sidder lige og laver en afslutning til min video, vi lige har set her. Og det er søgtigheden. Jeg lavede den her. Mig og min fætte, vi sad og hygge på hotelværelset og sad og... prøvede at få en vin op og prøvede nogle forskellige ting, jeg havde fået skrabet sammen i løbet af den dag, til at skulle prøve. Jeg vil sige, at der er ingenting i den her video, der er sponsoreret eller aftalt samarbejde eller noget som helst. Jeg har bare været til formand, og så har jeg spurgt, om det er okay at filme nogle steder. Fordi det kan jo være nogen, der ikke har lyst til, at man filmer. Så der er ikke noget, der er sponsoreret, der er ikke noget af din egen mening af det hele. Og jeg håber, at det er mine fætter og mig, det er gejl, vi er mig og min fætter, vi sad og... snakket og lavet og prøvet at få den skide vinflaske op og sådan noget. Det kommer på et adskilt video. Jeg ved det ikke endnu, fordi det kommer an på, om jeg kan bruge det til noget, eller om det bare er noget, ved jeg ikke, gejl. Så ja. Jeg håber, I nød den. Tusind tak, at jeg er til med. Husk at tjekke min webshop ud på vunke.dk. Jeg håber virkelig på, at jeg kan få den op at køre og komme ud og få lavet det, jeg egentlig rigtig godt kan tænke mig. Og det her brugskunst, jeg synes, det er simpelthen hyggeligt, og jeg elsker og den her lille webshop, og jeg håber, at I finder noget nyttigt der, og hvis der er, I kunne tænke jer nogle ting, skriv ned i kommentarfeltet. Gå ind og kig, så det er lidt en reklame for mig selv, kan man sige. Jeg har også fået nogle nye ting fra Farmland, som jeg også kommer til at lægge op snart, og ja, jeg håber bare, I nød det hele. Gå ned og lave det, og så ses I snart. Og husk at tjekke min Instagram ud, både på min Miss og min Vunke, som der er min webshop. Gå ind og tjek dem ud på websiten, det er vunke.dk, ligger den nede i beskrivelsen. Jeg ligger også nede i beskrivelsen nogle af de ting, som jeg har vist i dag, hvis der er nogen godt kunne sidde i det, og synes, det er spændende. Tak! I er fantastiske, og tusind tak for alle ting. Pas godt på jer selv og pas på hinanden, så ses vi. Vi skal follow! Hej!